Very generous of the computer. Backpack 2. Skal du også have det extended mag til en AR? Jeg har samlet op. Maybe I can fly away. Good times 4 scope. Yeah. Thank you. Extended mag R. Compensator is R. Maybe I can fly away. Så en lille shotgun. Jeg har meget lort, mand. Ja. Sådan har vi her. Ankle foregrip. Boom, og så har jeg vertical foregrip. Jeg har også ekstra hollow her. Ja, indtil jeg finder et gun, selvfølgelig så smider den på der. Her er du ikke været. Der er ikke noget smoke grenade. Jeg vil da tage med. Ja, så vil vi bare videre til det næste, ikke? Vi har vi lige tid, eller hvad? Hvad siger ringen? Hvad siger det? Måske du skal tage et auto, hvis der nu er nogen. Eller ikke. Backpack level 2, det har du, ikke? Backpack level 2, det har du, ikke? Vestpå. Ikke nogen steder nu, mand. Du er vente på mig. Hvad var der, mand? Hvad var der? Lige der. Ikke. Upsi. Der. Ej. Smurf. Og lige lavet shotgun. Hvad siger du? Midlorten. Lort. Hvis du sagde, vi havde været over det hele. You have looted everything and then you're fucking around in the next house. Bitch. Køre dig selv ned. Hvad hedder det? Gerne hive vejen. Jeg tror, der er mere at hente i fred og ro, faktisk. Der er selvfølgelig nogen, der har hoppet ud hernede af. Den anden side af broen, tror jeg faktisk. Vil du tjekke herovre? Backpack, enkelt foregrip. Kommer lige herind, og lige smider en bunke her. Det var så godt. Det kan være, du kan bruge noget af det her til din våben. Og videre. I don't know. You can give a shit if you cannot, but...
Når jeg har fundet den M4, så har jeg bare en shotgun. Det. Ikke om der er noget, det kan tage til, det burde der være. Det der holder, det gider jeg ikke. Jeg vil hellere have red dot'en. Øh, 556. Ja. Der er 2 klip ekstra. Og extended kom der på nu, så har jeg 40 bønner i også. Dejligt. Der ligger en karabin. Carabine. The car. Nej, den gider du ikke. Så lad os. Det er 4 times, så smider jeg på skifter på M4'en, ikke? Det er fint nok, så start med. I can scope like fucking miles away. Woo! Things are closer than they appear. Hvad så? Det er ikke herres. Ja, ind mig væk. Følg mig selv. Okay. Det siger jeg ikke. Nå, det er godt. I didn't hear a harumph from the minister. Ja, stop. From with the shot. See nobody. Nobody. Ja, der har du et... Der er... Tak for det. Det er lige væk. Just what I needed. Just what I needed. Motherfucker. Here is nothing. Ja. Du er så vild med det. Lige der synes jeg, han gør det meget godt, den der position. Sådan en vægtbalance, ikke? Som man tænker. Gør han kraftedeme godt der. Ja, lige rundt om ballerne der. Dyt det der. Dyt, ja. Bremser. Håndbremser. Der er bil. Sidder der og venter på mig. Yes. Knocket en. Bitch. Han sad rigtig snigeren inde i køkkenet der og gemte sig. Nå, hvad? Shit. Der er ikke kigget på ham endnu. 5, 5, 6, 7, 6, 2 år til dig. Nej, du skal ikke bruge dem endnu. My bad.
skal bruge en større sæk. Level 4 scope til dig. Og en M4. Og en M4. Der er ikke en level 3 backman? Nej. Bullshit. Fucking shit! Det er bare... Nå, her er 4 times scope, mester. Smid lige der. Bunk. Så har jeg en flash hider. Kunne godt have været en silence, men... Fuck nu det. 25 bandager, det er måske også lige i år. Så bare snupper, ikke? Så er det det. I don't remember. Jeg er der også 556 og en M16. Jeg synes, det er sygt. Jeg har 196. Jeg tror jeg nok nu. Men det kunne da være. Jeg tror, jeg beholder shotgun. Shotgun. M4'en, ikke? Så jeg gider ikke samle en M16 op i stedet. Think stupid. Jeg ved det. I huset. Stykker. Jeg tror, de har lootet for os her. Så har de pænt lukket dørene og sådan noget der, så har de parkeret deres bil lige udenfor, så kigger ind i det første vindue og spotter ham over hjørnet, idiot. Nej, jeg har faktisk, så er der en medikit her. Eller first aid. Jeg tror ikke, de har været fra starten. Jeg har også kun level. Jeg har slet ikke. Skal vi bevæge os lidt? Nå, men det var også godt nok, så har vi medkittet lidt. Skal vi tage jeepen i stedet for? Tænker du? Jamen, jeg har level 1. Jeg kan godt tænke mig level 2 eller level 3. Det vil bare være super. Det vil bare være dejligt. The other stuff is useless for me. Useless. Okay, Muggy. Fucking loot, kom. Du er færdig med det der. Kom så. Bare det. Ding, bare. Lev. Men hvor meget skal vi bruge, tænker jeg lidt. Nu er der et stykke vej til ringen. Jeg tror ikke bare, jeg skal følge hovedvejen her. Til og roligt. In off-road mode, follow the road. Follow the leader, follow the leader. Follow the leader, follow the leader. Oh.
Kom og ring. Kom og ring. Mugi. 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 Ah! Det er så flot og boogie. Drøn over tracket i en lortebrun Suzuki. I didn't hear. Folk der skyder. Øst. Ej, sgu sagde jeg jo heller ikke, vel? Så jeg hører folk der skyder. Du. Øst. Kan jeg godt bruge. Og nu kæft. Hvad så? Bait. Indeed. Tændte Max til en ære, kunne jeg godt se. Jeg ved ikke, om der lige var en. Nej, vi har først skiftet nu. Med shotgunnen. Bare du om sådan noget. Hvorfor sidder jeg stadig her og venter på den? Skal jeg selv komme og hente lortet? Jamen, fordi der bliver skudt derovre. Der er ikke meget for at løbe ud her. Skal jeg lige passe på med. Ikke at lukke dørene og noget, ikke? Muki. Ikke som noget, man har for meget lort. Shit, man. De har en skide lille lortesæk. Jeg har 2 energidrink og painkiller, 14 bandager og 9 first aid kit. Det kan man ikke få for mange af, hvad? Okay, jeg smider en lille smule om i 556. Så jeg lige hvad jeg kan. Bum, så. I'm fucking... Wow! Sidder du bare og pluder, mand, så vi helt glemmer tiden. Det gør vi. Lorteområder at køre i. Hey, bulet og bumpet. The bumpy right, bumpy, bumpy. Shit, det gjorde en alder der allerede. Den ring der. Hvad skal vi egentlig her? Vi skal... Det er helt... Flot, Mugi. Din idiot, kunne da godt have sagt den lancer, jeg ikke løber over i dig og stiller dig, mand. Åh, kæft, du er en knude, mand. Så kommer man fra revive dig, mand, og så bliver man sprunget i luften i nad. Prøv lige at klippe det, og smide det på tuben, ikke, mester? Kom nu, Mugi. Du kan godt klippe det der og smide det op.